Folk, i dag skal vi se på, hvordan man bliver bedre til at spray, og bare øve sit spray pattern. Altså, man kan selvfølgelig gøre det i den her, det her spray map her, eller det her Recall Master map. Det kan man gøre, man skal bare downloade det. Jeg kan godt lægge det link nede, det er meget nemmere, men nu vil jeg vise jer, hvordan man kan gøre det på Soil map her for eksempel, med, som command, man skal ligge i console. Jeg prøver at vise jer, hvordan man gør det. Fordi at spray, det kan du bruge til meget, og du skal bruge det til meget. Du kan få mange kills på det, hvis du selvfølgelig er god til det. Og ved at være god til det, skal du øve dig til det. Fordi det er jo ikke bare noget, man kan ikke bare sætte sig ved en computer og prøve at spille Counter-Strike og være god til spray. Fordi man skal kunne genkende sprayet på det, hvor man gerne vil blive god til at spray med. Det man normalt skal bruge, det er en M4 og en AK til at lære at spray med. Hvis du kan de to, og du bliver god til dem, så kan du for det meste ofte ramme bedre og få flere kills ved det. Så derfor vil jeg vise, hvordan man bliver bedre til at spray. Det tager lidt tid med at lave den her. Så nu ind. Vi kan starte med AK'en. Først skal vi lige skrive nogle commands ind her. Og dem kan jeg godt lægge ned i bunden for alles der. Og det skal vi ikke bruge, det ikke den her. Impuls. Den skal vi også bruge. Lige så kan vi købe en AK her. Nej, fuck er den anden, kan jeg ikke huske noget, what the fuck. Ej, det var rigtigt. Sure Impacts, det er sådan, det var. Det har jeg lige glemt. Og så skal vi også lige huske Infinity Ammo. Altså, Infinity Ammo 2, fordi så bruger du dine skud, alle dine 30 skud, men du beholder stadig 90 i magasinet, eller fuck man skal kalde det. Okay, det man starter med, det er, at du finder måske et sted, det herovre, det er et bedre sted, tænker jeg. Skal vi herovre. Det vi sætter os til at gøre nu, det er, at vi kigger på, vi tager Akon, og så bare, nu holder jeg bare musknappen i bund, venstre musknappen i bund, og så skyder vi, uden at rykke musen over hovedet. Så skal vi se at recall den her. Okay, den går lidt op, sådan lige op, lidt til venstre, højre. Og så, hvis vi igen, lidt til venstre, højre og højre. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi siger, lige ned, lidt til højre og venstre. Lige ned, og højre og venstre. Sådan skal det bare gå og øve dig. Hvis vi står her, ikke, så er det ned lidt til højre og venstre. Lidt ned til højre og venstre. Nu har jeg glemt at sætte tiden på. Så nu starter vi bare med de her våben igen, det er lige meget. Vi starter lige til sporen. Og det er den måde AK-rekylen er. Du skal blive god til at spray, så skal du begynde at øve dig. Du kan ikke bare gå ind i sådan en her, som jeg er inde i, og skrive de commands der, og så bare sætte dig til at gøre det én gang. Og sige, nu har jeg lært at spraye, og nu ved jeg, hvad jeg skal gøre. Du skal sådan lægge ind i dine hånd, hvad du skal gøre. For eksempel mig, jeg på den afstand, og jeg ser en person, så gør jeg bare automatisk det spraydown, jeg har lært. Jo længere afstand det er, jo sværere er det selvfølgelig. Derfor skal du øve det. Jeg går også øve det for lang afstand, og som sagt, jeg kan jo ikke gøre det så godt i 16.9, fordi jeg normalt spiller i anden videoindstillinger, fordi min PC ikke er så god igen. Jeg kan lige præcis optage sådan noget her, heldigvis. Men ellers, jeg kan ikke optage nogen games for at sidde og spille, og der lægger jeg. Desværre. Men jeg gør vi sådan noget her. Jeg spiller normalt 4-3 Black Bars. Jeg mener det er 1124 x 760 eller sådan noget, mener jeg det er, jeg spiller i. Det er fordi jeg synes det er bedre. Nogen kan godt lide at spille 16.9 og sådan noget. Hvis jeg havde en god nok PC til at spille 16.9, så tror jeg også jeg havde prøvet det. Men efter min PC ikke er så god til det, så eller den kan ikke trække det særlig godt, så gør jeg ikke. Men tilbage til hvad man lærer at spray bedre. Som sagt, hvis du bare gør det der, som jeg har sagt. Gå ind og se, hvordan den er.
Og så er det bare lige ned lidt til højre, venstre, højre og venstre. Og så skal du bare gå og øve dig alle mulige. Altså du kan bare gøre det samme map her, men du kan også vælge at gå ind i det der Recoil Master, men nu vil jeg bare vise det i det her map. Og skal du bare gå og øve dig. Du bliver bedre efterhånden selvfølgelig. Jo bedre og bedre. Du kan sagtens blive 10 gange bedre. Du bliver bedre end det her. Du kan sådan måske ramme inden for det her. Inden for det der kan du ramme for, ikke også? Når du står her, ikke? Ja. Altså, som sagt, jeg kan ikke gøre det i 16.9. Det er jeg ikke særlig god til. Men altså, bare øvelse gør jo mester, ikke? Og jo bedre bliver til spray, jo flere kills kan du få. Du rammer mere præcist. Bare måske 3 skud med en AK kan måske nakke ind i maven, tænker jeg. Tror jeg det var. Nogle gange selvfølgelig 4, men altså. Og du skal altid fokusere skud i hovedet først, selvfølgelig. Hovedet, det giver jo mest skade. Så skal du bare sådan. Hvis vi nu siger, at det er en kom, og så der kommer en rundt om hjørnet her, så skal jeg sådan sigte op i hovedhøjden. Og de kommer i gang. Sigte i hovedhøjde hele tiden. Og så hvis du ser en, så skal du bare starte med at spraye. Og så har han død. Bare allerede de skud der var han været død. Selvfølgelig hvis du rammer dem, ikke? Så dør de meget nemmere. Så spray det gør sådan noget for flere kills. Men selvfølgelig dit aim deceiver og sådan noget. Du har jo ikke bare. Du kan heller det samme, du kan heller ikke få godt aim ved bare gå ind i sådan en map og gøre det en gang. Det er noget man skal sådan træne sig til. Jeg har spillet meget CS. Jeg har en anden account som min storebror har købt af mig. Jeg tror det var 2000 timer på. Det var mange timer, ikke? Så, men det var mit tip til at man øver sig spray. Samt skal du gøre med M4, men det kan jeg godt lige vise jer bagefter. Det var lidt lort at spille, kan jeg godt se. Jeg skal selv stadig øve mig på min spray. Det er heller ikke så godt igen. Men så lad os prøve at gøre det på CT-side nu. Jeg har en M4S på, ikke? Førhen spillede jeg M4A4, men nu er jeg gået hen til M4S igen. Det var efter M4S, den blev nerfed med at den skød langsommere og skadede lidt mindre i maven og sådan noget. Med det der armor penetration og sådan noget. Jeg kan ikke helt udtale det. Det blev sat ned, for at den ikke skadede så meget. Og den skød, nu skyder den også så langsommere end den gjorde før. Så gik jeg over til M4A4, og nu er jeg gået tilbage til den her igen. Det jeg føler, at jeg bedre kan ramme med den. Men igen, du skal gå op, lidt til venstre og til højre, eller sådan 18, mener jeg, sorry. Så det betyder, at du skal gå ned lidt til højre og til venstre. Den er meget nem, den her. Den har jeg ikke trænet, fordi den er så nem. Men selvfølgelig, man skal altid træne dem. Og jo mere du træner, jo bedre bliver det jo. Jeg laver nok også en video med, hvordan du bliver bedre til dit aim, og det handler ikke kun om du kan sigte godt, det handler også om pre-aim og sådan noget. Det laver jeg en video om senere, hvis det er. Jeg regner med. Men det her, det var bare en video om, hvordan man bliver bedre til recoil og styre sit recoil og sådan noget. Så skal I bare gå og træne en som map her. Tak fordi I så med. Ses. Husk at like og subscribe og alt det fis der. Og I må også godt skrive en kommentar, hvis I har noget. Hvis I disliker, må jeg også endelig skrive, hvorfor I disliker. Tak fordi I så med.